God formiddag og rigtig hjertelig velkommen til gudstjeneste i Odense Vineyard, hvor det er dejligt at se jer. Og jeg vil gerne sige ekstra velkommen til dig, som måske er ny her, eller er her for første gang, eller er gæst. Vi elsker at få gæster her i Vineyard, så håber du får en rigtig dejlig gudstjeneste sammen med os. Og det, der skal ske nu her, det er, at først vil bandet lede os i en masse sange de næste 20-25 minutter. Der kan man bare synge med, hvis man vil. Man kan lytte, man kan gøre, hvad man vil. Men det er en mulighed for os til at fokusere ind på Gud og på det, som vi er her sammen om. Og den første sang, den er ekstra, ekstra sjov for børnene. Så hvis der er nogle børn, der vil lidt op foran og lave fakta eller bare være med til at danse lidt, så kan I gøre det. Og barnlige sjæle er også velkommen. Men jeg synes, vi skal starte med at rejse os, mens vi synger, hvis man kan og har lyst. Og så vil jeg indlede gudstjenesten her med at bede en bøn. Jesus, vi siger også velkommen til dig. Tak fordi vi kan komme i dag her, fuldstændig som vi er. Uanset hvad vi har med os af bagage ind ad døren, så kan vi komme her i dag, og vi kan mødes med dig. Vi kan tage imod din nåde, din kærlighed, din fred, din glæde, og vi kan glæde os med hinanden, og det beder jeg, vi må få lov til at gøre i dag. Kom og vær sammen med os, Jesus. Amen. Så siger jeg, han er Gud. Kan han flyve?
As the Spirit was moving over the water, Spirit, come move over us. Come rest on us. Come rest on us. As the Spirit was moving over the water, Spirit, come move over us. Come rest on us. Come rest on us. Calm down. Calm down. Spirit, when you move, you make my heart pound. When you fill the room, you're here and I know you are moving. I'm here and I know you will fill me. Calm down. Spirit, when you move, you make my heart pound. When you fill the room, you're here and I know you are moving. I'm here and I know you will fill me. I know you will fill me. As the Spirit was moving over the water, Spirit, come move over us. Come rest on us. Come rest on us. As the Spirit was moving over the water, Spirit, come move over us. Come rest on us. Come rest on us. Calm down. Spirit, when you move, you make our heart. When you feel the room, you're here and I know you are moving. I'm here and I know you will feel me. Calm down. Spirit, when you move, you make my heart pound. When you feel the room, you're here and I know you are moving. I'm here and I know you will feel me. Oh, I know you will feel me. Up the gates, let me give in on in. Come rest on us. Come rest on us. And fire and wind, come and do it again. Open up the gates, let me give in on in. Come rest on us. Come rest on fire. And fire and wind, come and do it again. Open up the gates, let me give in on in. Rest on us, come rest on us. Fire, fire and wind, come and do it again. Open up the gates, let heaven on in. Come rest on us, come rest on us. Calm down, calm down. Spirit, when you move, you make my heart pound. When you fill the room, you're here and I know you are moving. I'm here and I know you will feel me. My heart pounds when you fill the room. You're here and I know you are moving. I'm here and I know you will feel me. Oh, I know you will feel me. My heart pounds.
you fill the room. You're here and I know you will fill me. I'm here and I know you will fill me. Savior, I come, I quiet my soul. Remember, redemption's hill, where your blood was spilled for my ransom. And everything I once held dear, I count it all as loss, and lead me to the cross where your love poured out. Bring me to my knees, Lord, I lay me down. Rid me of myself, I belong to you. Only tempted and tried, human. The Word became flesh, bore my sin and death. Now you're risen, everything, everything I want held dear, I count. Where your love poured out, bring me to my knees, Lord, I lay me down. Rid me of myself, I belong to you. Lead me, sing, lead me to the cross, where your love poured out. Cross where your love poured out.
Tak, Jesus. Det er dig, der har banet vejen til os. Tak, fordi det er dig, der har gjort det muligt for os at være dine børn. Og komme til dig, som vi er. Og far, jeg vil bare i mit liv, der må være mere af dig og mindre af mig selv. Hjælp os til at finde de områder i mit liv, hvor jeg bare har brug for at lægge ting væk og lægge det ned og gøre plads til dig i stedet for, Jesus. Det beder jeg om. Tak, fordi du møder os her i den her søndag, Jesus. Amen. Vi skal fortsætte med at dele nadver sammen, og for dem af jer, der kommer her fast, så ved I, at vi har haft en speciel uge den her uge. Vi har nemlig haft en fælles faste uge, og hvor vi hver især har fastet fra forskellige ting. Jeg har selv haft en uge, hvor jeg har været sådan lidt småsyg, og jeg tænkte, det der med at slet ikke at spise, det går ikke. Men jeg har fastet for alt, hvad der hedder snacks og søde sager, og jeg har holdt det. Yes. Og så har Sara og jeg, vi har brugt aftenerne på at se The Chosen, den her serie, tv-serie om Jesus, i stedet for alt muligt andet, og det har virkelig været fedt. Og jeg har bare haft den her oplevelse, når jeg har bedt over den her faste uge, der har haft den her bøn om, at Gud han må give os en større sult efter ham. Jeg tror, når vi tager noget væk, som normalt mætter os, så er der en sult. Jeg har ligesom bare bedt for, at den sult må blive rettet mod ham. Ham, som er troens fuldender. Og når vi nu skal dele nadver sammen, så fejrer vi jo simpelthen det, at Jesus han kom, han banede vejen. Han levede det her liv, som vi blandt andet kan se The Chosen og blive inspireret af. Fortalte om Guds kærlighed og Gud så rækker ud til mennesker, og så døde han på et kors for vores skyld, for at vi kunne få lov at være sammen med ham. Og det er det, vi fejrer, og det gør vi hver søndag, for det er det største her i livet. Det er den største sandhed, vi kan få fat i. Det er det vigtigste overhovedet omdrejningspunktet for hele vores liv. Det er, at han gik i døden på korset og opstod igen. Så vi skal læse fra Matthæus 26, de her korte vers, der kommer op her bag ved mig. Der står sådan her. Under måltid tog Jesus et brød, takkede Gud, brækkede det i stykker og delte det ud til disciplene i det, han sagde. Tag imod dette brød,
og spiste, det er mit legeme. Så tog han et bæger med vin, takkede Gud, sendte det rundt og sagde til dem alle, tag til dem, drik alle heraf, for det er mit blod, som besegler den nye pagt, og som udgives for mange, for at de kan få tilgivelse for deres synder. Og det er det, vi skal gøre nu her. Men lad os først lige takke for det. Jesus, vi takker dig for nadveren, som du har givet os til at huske, til at mindes. Og tak for det mirakel, som skete, da du som Guds egen søn gik i døden for mig. Og vandt over dødens magt. Og nu vil vi bare gå frem og tage imod det her knækbrød og vin eller saft i taknemmelighed. Og mindes det, du har gjort. Amen. Så man går frem her i den her række, der er nogen, der allerede er klar, så får man et stykke glutenfrit knækbrød i hånden, og så tager man selv enten en saft eller en vin, og så tager man selv nadveren, og så må I meget gerne finde tilbage til jeres pladser bagefter. Der sker nogle forskellige ting nemlig. Og alle er velkomne, også selvom du er ny her, også hvis du ikke er vant til at gå i kirke, så endelig kom og vær med til nadveren, hvis du har lyst til det. Værsgo. Down into darkness, you open my eyes, let me see beauty that made this heart adore you, hope of a life spent with you. So here I am to worship, here I am to bow down, here I am to say that you're my God. You're altogether lovely, altogether worthy, altogether wonderful to me. Of all days, so, so highly exalted, glorious in heaven above. Humbly, humbly you came to the earth you created, all for the sake became poor. So here I am. Yes.
sin. Go upon that cross, I'll never but know how much He cost to see my sin. Go upon that cross, here I am. So here I am to worship, here I am to bow down, here I am to say, You're my God, You're altogether lovely, altogether worthy, altogether wonderful to me. Amen. Tak skal I have. Og endnu en gang rigtig hjertelig velkommen i Odense Vineyard. Også velkommen til jer, der er kommet til her under lovsangen. Og særlig velkommen til Simon, som er her i dag og skal tale efter pausen. Yes. Og så måske en særlig velkommen også til Jakob og Sara, som er her første gang, efter de har fået en lille dreng. Godt at se jer. Hvis du er ny her, så vil jeg bare sige, Odense Vineyard, vi er en kirke, hvor vi elsker at få gæster. Vi er et fællesskab, hvor vi forsøger sammen at finde ud af, hvad vil det sige og tro på Jesus i vores tid, og du er så velkommen her, uanset hvad du ligesom, om du definerer dig selv som troende, eller om du bare er nysgerrig. Hvis du kan lide at være her, så skal du vide, så er du så velkommen her til at komme og være en del af vores fællesskab. Så rigtig hjertelig velkommen til dig. Nu sker der det, der kommer lidt forskellige informationer her, inden vi har en kaffepause. Og først skal vi lige høre lidt fra vores faste uge, så byd lige velkommen til Christa og Regitze. Ja, der må godt klappes. Okay. Ja, men vi vil egentlig bare lige sådan lige runde fagstuen af og sige, hvor var det dog enormt spændende og fedt. Vi har bare oplevet, at der er rigtig mange, som har været nysgerrige, som måske har kastet sig ud i det her med at prøve at faste, måske for første gang. Og måske har man, hvis man har prøvet det før, jamen, så har man gået lidt mere ind i det. Og det har været en rigtig dejlig uge, hvor vi har kunne dele erfaringer med hinanden, både via den her Church Center-app, som vi har, og vi har også kunne dele erfaringer på den lovsangs- og bønaften, vi havde. Og det har bare været en rigtig fed oplevelse, det her med, at vi står sammen om også at snakke om de ting, som er svære og mærkelige og alle de her ting, og ligesom kunne vokse i det. Så tusind tak til jer alle sammen. Og grunden til, at jeg lige står og vifter med det her hæfte, det er, fordi det er jo et, vi har brugt i løbet af ugen. Og hvis du har lyst til at måske blive ved med at udforske det her med at faste, eller hvis du bare har lyst til at være med til at bede for nogle af de ting, som vi har bedt for i den her uge, så er du meget, meget hjertelig velkommen til at tage det her hæfte med dig i dag, og måske bruge det her i tiden op til påske. Det står hernede, og det er både på dansk og engelsk. Og apropos det her med at bede, Regitze, så havde du blandt andet en oplevelse omkring det her med at bede i ugen. Ja. Jamen, altså, der var jo forskellige emner, som der er, at vi bad for i løbet af ugen, og en af dem, som jeg følte, som talte rigtig stærkt til mig, det var, hvor det er, vi beder for, at Guds hjerte for mennesker på Fyn, der har det svært. I den forbindelse, så at jeg har bøn over det her, så jeg ligesom byerne Assens, Forborg og Svendborg for mig. Hvad der er, der skal ske der, det ved jeg ikke, men jeg havde bare en helt klar fornemmelse af, at der skal ske et eller andet i de her byer. Og jeg håber, I vil være med til at bede for de byer her, så vi kan finde ud af, hvad Gud ved der. Ja, og så skal jeg fortsætte med kids? Ja, yes. I kids i dag, der skal vi, på rejse med Jesus op imod, han skal dø for os. Men i dag, der skal vi snakke omkring lidt mere af det her med, hvad kræver det for at komme ind i Guds rige. Og det har Jesus selvfølgelig en hel masse gode eksempler på, så det skal vi snakke lidt om. Og så skal vi male på glas og lave små lyslanterner. Så det håber jeg, børnene synes vil være rigtig fedt, så velkommen til at komme med til Kids. Yes. Så alle børn mellem 3 og 12 år kan gå ud nu sammen med Regitze og Linda. Og der klappes. Fantastisk.
Så har vi noget andet spændende, der sker, noget nyt, som der starter her om en halvanden uges tid, og det vil jeg godt lige invitere to unge mænd og fortælle om. Jakob og Kenneth, dem synes jeg skal klappe af. Det har de altså rigtig meget brug for. Klap, klap. Fortæl os, hvad er det, der sker? Hvem vil starte? Vi kunne rigtig godt tænke os at lave en gruppe, hvor at vi prøver at lave lidt mere fællesskab for dem i alderen 20-30-ish. Og vi vil ikke udelukke nogen, som der er lidt yngre og lidt ældre, så ja, så de mennesker er selvfølgelig også meget velkomne. Og vi har simpelthen den første aften den 12. Og der vil vi så tage ned på Sharks og spille pool. Men ellers så har vi også tænkt os sådan de følgende hver anden tirsdag at mødes og lave en eller anden aktivitet. Altså så det kunne også være, vi bare mødes en aften og spiller brætspil, men det vil så altid være tirsdag, så ikke næste, på den dato så vil det ikke være den tirsdag, men tirsdagen efter. Og så stadigvæk klokken 7, og vi vil selvfølgelig stadigvæk informere om, hvad der så kommer til at ske. Men der er ikke sådan helt planlagt 100%, hvad der kommer til at ske hver gang. Jeg tænker også, det er noget, vi snakker mere om i gruppen. Men vi er bare mega begejstrede for at prøve at lave lidt mere fællesskab inden for den aldersgruppe der. Og alle er bare mega inviteret med i den gruppe, så det bliver mega fedt. Yes. Vil du sige noget? Kan man høre noget om Gud også, eller hvordan er det? Jamen det, vi tænker med det her fællesskab, det er også, at det skal være... Vi vil selvfølgelig gerne have det et åbent fællesskab, hvor det er fedt at invitere sine venner med. Og så skal det være et fællesskab, hvor der også er plads til at snakke om tro, men måske på en lidt mere uformel måde end de her klassiske netværksgrupper. En af de måder, vi tænker at gøre det på, er blandt andet, at vi har sådan nogle snak-tro-kort. Måske har I... kender I det her koncept med de her snakkort, der er ved at vokse meget frem. Og en af dem, de handler om tro, og det er noget af det, vi vil prøve at bruge. Så vi håber, at alle, der er her i kirken i den her aldersgruppe, har lyst til at komme med. Særligt jer, der ikke har børn, det er også lidt det, fællesskabet er fokuseret på. Det er ved at udvikle sig til at være sådan en rigtig familiekirke, det her. Men vi synes også, der skal være plads til os, der ikke har fået børn endnu. Folk, der har børn, er selvfølgelig også velkomne. Jeres børn er bare ikke velkomne til aftenerne. Ja. Fantastisk. Bliv. Det er helt fantastisk. Jeg glæder mig så meget over, at vi starter en gruppe. Jeg håber, hvis du er i den her aldersgruppe. Jeg bliver 45 næste uge. Er det okay for mig at være... Okay, jeg får sådan lidt blikke herover. Okay, fint nok. Det vi faktisk gerne lige vil gøre, det er, inden at I får lov at sætte ned, så vil vi gerne lige bede for jer og ligesom sende jer ud til at være kirke for dem, der er fra 20-30-ish. Er det okay? Og jeg har også lige inviteret Abby til at komme herop og være med til at bede. Hun arbejder med og coache og udvikle grupper her i kirken. Så lad os lige bede for jer. Er I med på det? Man kan eventuelt lige, hvis man har lyst, række en hånd frem, eller gøre et eller andet, lige lade som om, så det ser ud som om, man beder. Det bestemmer I selv. Ja, Jesus, vi takker for kenderne, Jakob. Tak fordi, at du har lagt på deres hjerte og lave kirke på den her måde. Lave kirke for dem, som er særligt i 20'erne og op til 30-ish. Og far, vi beder om, at det her bare må blive et fedt fællesskab, det må blive sjovt, det må blive et sted, hvor der er frihed, et sted, hvor folk inviterer deres venner, et sted, hvor der kan snakkes tro fuldstændig uformelt og uden fordomme. Og far, jeg beder om, du vil lade det også på dem være en kæmpe glæde og en kæmpe, noget, de bare nyder at gøre. Yeah, God, we thank you for these guys. Thank you that they are trailblazers, that they are going out with this new group. Yeah, we pray that that wouldn't be an intimidating thing, but it would be an exciting thing. Thank you that they're following their heart with what they want to do with this group. They're not doing something just because somebody told them to, but it's what they really want to do. So we just pray that that passion would continue, and we pray that... Gotta help her. And we pray that, you'd give them all they need to lead this group of people really well. Would you fill the group with such a... diverse range of people, would they reach people who haven't been reached before? Give them all that they need. Thank you that you go before them. We thank you for all that they are. We're excited to see this group thrive and grow. We thank you for them. Amen. Amen. Tak. Fedt. Jeg håber, I har lyst til at være med. Så hvis ikke de to her allerede har hævet fat i dig og inviteret dig til gruppen, så hiv fat i dem, og så tænker jeg, at du får lov at være med. Lidt informationer, inden vi skal have en kaffepause lige om et par minutter.
For det første, hvis du er ny her, så vil vi gerne give dig en Word-bibel. Den ser sådan her ud. Den ligger nede på bordet her ved vores infovæg, og den er både på dansk og engelsk. Det er simpelthen bare Nyt Testamente i sådan en magasinform, og det er bare en lille gave til dig som tak for besøget. Så ligger der på stolene nogle folder, hvor man kan læse lidt om, hvordan bliver man egentlig en del af sådan et fællesskab her. Og det er bare for at hjælpe dig lidt på vej, hvis du nu tænker, her er egentlig hyggeligt at være. Hvordan tager man det næste skridt? Så kan du tage den, og der kan man også melde sig ind formelt i kirken, hvis man vil være medlem. Og det vil jeg opfordre til, hvis du ser det her som din kirke, hvis du kommer fast og tænker, jeg har aldrig meldt mig ind, så se lige at få det gjort og smid den ned i postkassen hernede. Hvis man melder sig ind, så får man også adgang til vores app. Den hedder Church Center App, og det er bare en lille reklame for at få den på din telefon. Det er ikke en masse spam, men det er god info om, hvad sker der, og man kan se blandt andet, hvis man er med i sådan en gruppe som den, der vi hørte om her, så kan man se, hvornår man mødes, og man kan skrive til hinanden og sådan noget. Så endelig brug den. Så vil jeg reklamere for næste søndag, der har vi også en spændende taler. Det er nemlig Dan Rees. Yes. Woohoo. Og det betyder, jeg har sagt, at Dan, you're speaking in Danish, right? Nej. Dan, han taler næste søndag på engelsk. Og det vil sige, så næste søndag bliver det sådan, at alt her før pausen bliver på dansk med oversættelse til engelsk, og alt efter pausen, der bliver det omvendt. Der bliver det på engelsk og oversættelse i headset til dansk. Så bare så du ved det, velkommen på søndag til det. Et par hurtige ting, datoer, jeg lige klikker hurtigt igennem. For det første, der er Leaders Lounge den 14. marts, det vil sige torsdag, ikke den kommende uge, men ugen efter. Det er for alle, som er ledere, eller bare dig, der er passioneret for at bygge kirke, har lyst til at høre mere om, hvad det er, vi laver her, og være involveret. Og der vil jeg lige sige, der er mad 17.30, det skal man huske at købe billet til. Så gå lige ind på linket der og køb billet til maden. Nu er der ikke så lang tid til, så nu må I godt købe dem. Ja, tak. Der er snart Vineyard Nordic Summit, som er en konference for alle Vineyard-kirker i Norden. Den foregår i år i Oslo, og det er den 11. til 13. april. Du kan gå ind og kigge mere på Facebook blandt andet, hvor finder du nogle mere informationer om det. Og der er også mulighed for at rejse det op sammen med nogen fra blandt andet København Vineyard. Så hvis du har lyst til det, hvis du ikke lige ved, hvordan kommer man videre med det, så tag fat i en af os. To ting mere, der sker. Det er weekenden efter, der er der juniorlejre. Og det er altså for hele Danmark, alle 3. og 6. klasse, og det er så fedt for os, at det er i Middelfart, så det er nemt at komme til og fra. Så hvis du har børn, eller kender nogle børn i den aldersgruppe, som har lyst til at være med, så gå ind og meld dem til det. Jeg ved, det er sidste år, der var det super, super fedt, så endelig gå ind og meld dem til det. Og så den sidste ting, ikke mindst, det er, at vi jo faktisk har fået hjemmesiden op for årets sommercamp, og temaet, det er et håb, der er stort nok. Og det er altså i uge 29 i sommerferien, det er den ultimative sommerferie, alle skal med. Det er i Kolding, så det er super, super nemt, og nu kan du gå ind og læse mere om det på hjemmesiden. Og jeg har også hørt rygte om, der kommer noget tilmelding på et tidspunkt. Det er nemlig mig, der laver den. Så ja, så endelig gå ind og se det. Så vil jeg sige, efter gudstjenesten er der som altid frokost, så Fatima er i god gang med at lave mad. Så bliv efter gudstjenesten og spis noget frokost sammen med os, der kommer bordet op, lige så snart vi er færdige. Til gode priser, og sidst men ikke mindst, har du lyst til at støtte kirken her økonomisk, så er du meget velkommen til det. Det kan du læse mere om nede på infovæggen her, og hvis du er her første gang, så skal du slet ikke tænke på det. Nu tager vi en pause i 8 minutter, og så vil jeg introducere Simon, som skal tale bagefter. Så værsgo at tage en kop kaffe, og så mødes vi om lidt. Ja. Ja.
så er det tid til at finde tilbage til pladserne og tage bare noget kaffe med. Så vil jeg lige introducere Simon, som skal tale til os. Simon er en rigtig god ven. Har han været i, nej, jeg siger ikke hvor mange år, så føler jeg mig gammel, men i rigtig mange år. Simon leder sammen med sin kone Anne Aarhus Vineyard, og så har han også været national leader for Vineyard i Danmark. Og han skal tale til os i dag. Og vi har jo, det er jo ved at være et stykke tid siden, vi har haft en gæstetaler, tror jeg. Og der har vi jo lidt en tradition her i kirken, hvordan vi byder dem velkommen. Er der nogen, der kan huske det? Så jeg skal lige bede jer alle sammen, dem af jer, der ikke står op endnu, om at rejse jer op. Op og stå. Og så sker der det, at lige om et øjeblik, jeg tæller jer til tre, så vil jeg gerne bede jer om at klappe og huje, som om I lige har hørt den bedste prædiken i hele jeres liv. Er I med på det? Og jeg plejer at sige, at vi gider os ikke gøre det to gange, vel? Så den skal være der første gang. Er I med på det? Så lad os lige, jeg tæller til tre, og så er vi der. 1, 2, 3. Ja, tak. Det må være godt nok, Simon. Ja, det må være godt nok. Værsgo. Værsgo, ordet er dit. Ej, det synes jeg i hvert fald ikke, vi skal gøre igen. Så bliver jeg da helt hyldet ud af, at jeg hiver lige den her en lille smule op. Tak. Det er det her med, når man begynder at være de der ish år. Er der nogen af jer, der også føler, at det er? Så vil man gerne have teksten lidt tættere på. Jeg hedder Simon, og jeg er gift med Anne. Vi er præster i Aarhus Vineyard, og som Thomas siger, så har vi kendt Sara og Thomas, altså ja, rigtig mange år. I kan jo prøve, som I kan få det ud af Thomas efterfølgende. Og jeg må bare sige, at hver gang jeg er her i kirken, så bliver jeg simpelthen rørt over at være her. Og det er faktisk fordi, at jeg har brugt en stor del af min barndom og ungdom her på Fyn. Jeg flyttede til Fyn, da jeg var 9 år med vores familie. Ja, ja. Og mine forældre bor stadig ude i Nørre Lyndelse. Er der nogen, der ved, hvad det er? Det er på vej ned mod Forborg, yes. Og ja, og det er så, hvad det er. Der bor de, og der har jeg lige været til fødselsdag. Og jeg må sige, jeg tror, grunden til, når jeg så kommer herind foran autentiske mennesker, jo, de peger på Jesus, men de tør samtidig også fortælle om, hvor de selv er i deres egne kampe og deres egne tro, og der er samtidig den her sult efter Jesus. Det er simpelthen kæmpestort. Så jeg takker Gud, fordi at I er her. Og jeg takker også for, at hver gang jeg er her, så er der masser af nye mennesker, som jeg aldrig har mødt før. Mega fedt. Der er mange af jer, som jeg kender og har hilst på sommercamp, og måske får jeg tid til at snakke lidt mere med nogle af jer, hvis vi ses til sommer i Kolding. Det kunne være skønt. I dag så havde jeg tænkt, at vi skulle tale lidt eller være lidt sammen om venskaber. Og det er fordi, at venskaber er noget, som Gud har arbejdet sådan meget med i mig over de sidste par år. Det skal jeg nok komme ind på op til flere gange i løbet af den her tale. Men det er også fordi, jeg oplever, at vi er i en tid, hvor det her med venskaber er under pres. Og jeg tror bare, jeg har lyst til bare at sige indledningsvis, jeg oplever sådan, at det er enormt meget på Guds hjerte, at det her med venskaber er noget, som vi faktisk tager seriøst, og noget, som vi får lov til at opleve i vores liv. Jeg tror simpelthen, vi er skabt til at Gud, til at have dybe, nære relationer med mennesker omkring os. Det tror jeg simpelthen er noget af det, han har lagt ned i os. Det er simpelthen det, vi er skabt til. Og tilbage i november, der kunne man finde en artikel på det online nyhedsmedie, der hedder Zetland, med den her overskrift. Vi står midt i en historisk venskabsrecession. Recession betyder sådan nedgang, eller at tingene er ved at dø, eller sådan. Ikke? Og det er jo noget af en voldsom overskrift. Jeg ved ikke, om det er sådan 100% sandt. Altså det her med, at det lige i vores tid står værre til med venskaber end nogensinde før. Det kan helt sikkert diskuteres, men jeg oplever i mit liv, at det er en udfordring, og det ved jeg, at mange andre, jeg snakker med, også oplever. Det er faktisk en generel udfordring for os i vores tid, det her med venskaber. Ungdomsensomhed, det er et meget stort problem, og der er flere og flere ting, der peger på, at en del af den markante stigning i psykiske lidelser, altså angst og depression og stress, formentlig har noget at gøre med, at vi i vores meget sådan individualistiske kultur ofte står enormt alene med vores problemer og vores kampe. Og det ved jeg ikke, om du har tænkt over det, har du sikkert hørt for, men det er jo som bekendt sådan med de her ting, som vi kan gå og kæmpe med, at hvis vi går med dem alene, hvis vi går med dem i skyggen eller sådan alene, så vokser de så bare større og større. Ikke også? Hvorimod, hvis vi har nogen at dele dem med, hvis vi har nogle mennesker, som vi oplever har omsorg for os, som spørger ind til os, som faktisk gerne vil lytte til os, så kan det faktisk tage enormt meget af det her pres fra de svære ting, vi oplever i vores liv. Og jeg læste lidt af sådan en fyr, der hedder Hartmut Rosa. Han er sådan en lidt fancy akademiker-type, som er lidt oppe i tiden. Han er sådan en samtidssociolog. Og han beskriver et fænomen, som han kalder for resonans. Og nu er jeg gammel musiker og har tidligere spillet i musik. Resonans, hvis ikke du kender det begreb, det handler egentlig bare om, at kan man sige, når en streng den svinger, så har den faktisk kan man sige, kraften til at sætte en anden streng i svingninger også.
Og det kan man sige, når man oplever resonans, så oplever man, hov, der er et eller andet her, der svinger ind i mig, og jeg oplever enten et andet menneske, eller en eller anden oplevelse, eller et eller andet, at der er noget her, der ligesom, der er noget, jeg svinger sammen med. Der er noget uden for mig selv, som vækker genklang, som jeg svinger på en eller anden måde, går i sådan enhed med. Ikke? Også det kan være første gang, man måske får et barn, den her oplevelse af, wow, der er et eller andet helt stort her. Det kan være en meget stærk sådan, naturoplevelse, man kommer op på toppen af et bjerg, og så står man bare der og tænker, wow, der er et eller andet. Så kan man bare mærke noget indeni, ikke? Og det kan også være en meget dyb samtale med en virkelig god ven. Så det kan du, om du har sådan nogle samtaler indimellem, hvor du bare oplever, wow, der gik lige 3 timer eller et eller andet, ikke? Det kan være der oplever man det her med resonans. Og Hartmut Rosa, han bruger det her begreb, fordi at han siger, at det er noget af det dybeste, det er noget af det vigtigste for os mennesker. Det er simpelthen noget af det, vi allermest har brug for. At indimellem i vores liv, at vi oplever det her resonans. Det kan være på forskellige måder, som sagt, men vi har brug for det. Det er det, som giver liv, og som giver glæde, og som giver trivsel og mening med vores tilværelse. Det er simpelthen super vigtigt. Det, der bare er ved det, det er, at i det samfund, vi lever i, som jeg sagde før, som er meget individualistisk, det handler meget om os selv, der har resonansen trange kår. Det har den af flere grunde. Jeg tror, vores travlhed, vores mangel på at måske være til stede der, hvor vi er, en af dem. Men jeg tror, at det handler i langt hen ad vejen meget om det her med, at vi er meget centreret om os selv. Vi opfatter først og fremmest os selv som individer, og så som en del af et fællesskab. Det ved jeg ikke, om du har tænkt over tidligere, kan man sige, også i andre kulturer, så er man ligesom først og fremmest en del af et fællesskab. Når du ved, din identitet, det handler om, at du er en del af en familie, en del af en stamme, en del af en eller anden gruppe af mennesker, og så efter det er man så et individ. Men den måde, vi ser os selv på i Danmark og i den vestlige kultur, der er jeg først og fremmest et individ. Jeg er først og fremmest mig selv. Jeg er helt unik. Jeg skal selv definere, hvem jeg er, min identitet, hvad der ligger i mig, alle de her ting. Og så efter det kan jeg måske ligesom længere ned på listen være en del af et eller andet fællesskab. Ikke? Jeg tror, mange af os har oplevet, f.eks. i forhold til at være en del af kirkefællesskaber, det ændrer sig de senere år. Tidligere så fyldte det måske mere for os, det betød mere, men det er som om, jamen, det kommer lidt mere sekundært, måske endda længere ned på listen. Ikke? Og jeg tror, det bliver jo lidt på den her måde, vi har hver især ansvar for vores eget lille økosystem. Ikke også? Tidligere var vi en del af noget større, som kunne hjælpe os med at finde mening, hjælpe os med at lykkes, hjælpe os med at finde ud af, hvem vi er. Men lige nu, så er det meget op til os selv. Og jeg tror, at det også har medført den her, hvad kan man kalde det, ghosting og cancel culture, hvis I har hørt de begreber. Tidligere for nogle år siden, så var det noget, som var meget sådan op i medierne, det var noget, der kunne foregå i politik eller sådan, men faktisk så oplever jeg, at det kommer tættere og tættere på, også i mit eget liv det her, med cancel culture. Det er noget, som kommer ud helt livet, ud i vores venskaber, ud i vores familier, ud i vores øvrige relationer. Og jeg synes, at jeg kan se den her meget individualistiske tilgang til livet alle mulige steder, og jeg har tænkt over det, som jeg her det sidste års tid har faldet over alle mulige forskellige posts og reels på de sociale medier. Og tit så er det lidt skjult det her med, at det er den her individualistiske tilgang, som ligger bag. Men altså, når man så ligesom kigger ind i det, så kan man godt se, det er. Jeg synes, at jeg ser enormt mange posts, som handler noget om den her stil. Jeg har så prøvet at skrive det lidt op her, hvis du tager den næste slide. Hvor dybest set essensen, det er noget i den her stil. Hvis nogen dræner dig for energi, så cancel dem. Hvis nogen hiver dig ned, så cut dem af. Hvis nogen går der lidt på nerverne, så træk dig fra relationen, fordi du fortjener bedre. Okay, er der nogen af jer, er I stødt på det nogen steder? Altså, jeg ved godt, det er jo sådan lidt tydeligt skrevet ud, det her, ikke? Jeg synes, jeg ser det så mange steder, og ved I hvad, så er det kamufleret som omsorg. Så er det sådan lidt, jamen, du skal have omsorg for dig selv. Pas nu på dig selv. Og det skal vi selvfølgelig også gøre. Det er ikke for at sige, at vi ikke skal gøre det. Ikke også, men der er den her tanke, hvorfor skulle du lade dit liv og dit skrøbelige økosystem påvirke andre mennesker, som ikke er ligesom fede som dig? Altså, hvorfor skulle du have mennesker i dit liv, som ikke bare hiver dig op og bare er der til dit image, hva'? Jeg ser virkelig mange steder, det her, det mener jeg, hvor det her, det er grundessensen, jeg ser enormt meget bliver postet af alle mulige mennesker, og jeg tænker, hey, du burde vide bedre end det der. Det lyder måske lige sådan lidt lækkert, lidt omsorgsagtigt, men i virkeligheden, så er det det her, der ligger nede under. Og jeg tror godt, I kan se, hvad problemet er, når man så tænker på venskaber, ikke? Fordi problemet er jo, at hvis jeg skal leve op til det her, så kan jeg da ikke være venner med nogen. Hvis vi skal leve op til det her, så er vi jo ikke værdige til at være venner med nogen som helst, vel? Fordi vi ikke, hvis vi først er gode nok, hvis vi først er værdige til at være venner med nogen, når vi kun er helt på stoppen, når vi har styr på vores liv, ikke også, når vi har noget spændende, noget mega nice, fede nye projekter. Hvor lang tid er det så? Det ved jeg ikke. En uge om året, eller jeg ved ikke med dig. Så kan man lige holde den kørende der, ikke? Så den anden løsning kan så være, at vi gør super overfladisk, sådan super shallow, vi pakker alt det væk, som er svært i vores liv, alle vores kampe, alle de ting, som vi kæmper med, og bare lader som om, at vi har styr på det hele. Ikke?
Men det bliver så heller ikke nogen særlig dybe relationer, hvis vi gør det. Og derfor så mener jeg, at det er klart, at rigtige venskaber, venskaber, som er dybe og autentiske, at de faktisk er under pres i vores tid. Og det er virkelig et problem, ikke? Fordi Bibelen taler om igen og igen, at venskaber er essentielle for et godt liv. Både meget konkret, nogle af de vers, som jeg kommer til at læse for jer lige om lidt, men også igennem de narrativer, de historier, der vi ser det helt fra kapitel 1. Det er ikke godt for mennesket at være alene, siger Gud. Ikke? Vi ser det i utallige historier om dybe venskaber op igennem Bibelen. Abraham og Lot, Ruth og Naomi, David og Jonathan, Job og hans venner, Elias og Elisa, og særligt så ser vi det igennem Jesu liv, hvordan han konstant prioriterede jer faktisk til rettelag alt i hans liv efter hans venskaber. Det ved ikke, om du har tænkt over. Der er selvfølgelig de 12 disciple, ikke også? Og ud af dem er der de her tre, Jakob og Peter og Johannes, som man har den her fornemmelse af, at Jesus er særligt tæt på. Men der var også andre mennesker. Der var også Maria og Martha og Lazarus. Og Jesus, han prioriterede dem. Vi kan læse om, hvordan Jesus tager omveje. Og det er så ikke ligesom os, når vi lige kører en omvej. Det er sådan noget med, at så er det lige 3 dages dagsrejse for at besøge dem. Så 3 dages dagsrejse tilbage. Han prioriterede virkelig venskaber. Og det nye testamente har faktisk et decideret ord for det her med venskabelig kærlighed. Det er det græske ord filio. Og det bliver brugt flere gange om det her. Det bliver fx brugt der, hvor Lazarus er død, og de siger om Jesus, se hvordan han elskede ham. Så bruger de det her ord. Se hvordan Jesus altså havde den her dybe, dybe, broderlige, venskabelige kærlighed til Lazarus. Og nogle af de et par ting, som jeg har læst omkring det her med venskaber, som har talt meget til mig, det er noget, som den kristne forfatter C.S. Lewis har skrevet. Han har skrevet de her Narnia-bøger, som jeg synes er helt suveræne. Og hvor faktisk det her med venskaber også går igen mange steder. Men prøv at høre en gang, hvad han siger om venskaber. Friendship is the greatest of worldly goods. Certainly to me it is the chief happiness of life. If I had to give a piece of advice to a young man about a place to live, I think I would say sacrifice almost everything to live where you can be near your friends. Da jeg læste det første gang, så slog det mig virkelig, fordi jeg faktisk kunne mærke, okay, så ved jeg faktisk ikke, om jeg kan sige, at jeg har det. Altså, at kalde venskab for the greatest of worldly goods, det er rimelig voldsomt, ikke? C.S. Lewis, han studerede, hvordan man så på venskaber, både på Jesu tid, men også helt tilbage i antikkens tid. Og noget, han fandt ud af, det var blandt andet det her ancient people, altså det er så folk, som levede tilbage helt tilbage i det gamle Grækenland og sådan noget. Ancient people considered friendship to be the highest and the best, the happiest and the most fully human of all the loves. And yet we modern people tend to ignore it, which means that friendship is the one love that you are least likely to experience. Friendship is the one love that you are least likely to experience. Jeg tror, at C.S. Lewis har fuldstændig ret i det her, fordi der er så mange ting, som jeg sagde før, som modarbejder venskaber i vores liv. Men Bibelen har et par meget simple og håndgribelige råd til os, som jeg har lyst til bare lige at tage fat i. Det første, det er fra Ordsprogenes bog 13, vers 20, hvor der står sådan her, plej omgang med vise, så bliver du vis. Den, der omgås tåber, går det ilde. Og jeg kan godt tænke mig at læse det før på engelsk, og så tror jeg, det står her. He that, ja, og jeg får altid, når jeg ser sådan en der engelske oversættelse, så får jeg altid lyst til at læse det med den her stemme. He that walketh with wise men shall be wise, but a companion of fools shall be destroyed. Kan I mærke det? Det gør noget godt for mig, jeg ved ikke mere. Jeg har altid synes faktisk, når jeg stødte på det her vers før, at det var sådan lidt provokerende. Måske fordi det faktisk, synes jeg, godt kan snærpe lidt hen af det her sådan en slags cancel culture. Altså, og det ved jeg ikke, om du har hørt det her vers, eller hørt nogen tale over det her, som faktisk, det er måske, som man kan opleve i USA eller andre steder, hvor man kan få det her til at lyde som om, at sådan pointen i det her, det er, at du skal da være super selektiv med alle mennesker i dit liv. Du skal kun have mennesker tæt på dig, som er fremgangsrige, som har succes, sådan så det ligesom kan smitte af på dig. Jeg har også hørt det her udlagt som om, at du skal udelukkende omgås mennesker, som mener præcis det samme som dig selv, særligt selvfølgelig teologisk, ikke? Fordi du skulle nødigt blive smittet eller påvirket af andre ugudelige menneskers holdninger. Det ved jeg ikke, om nogen af jer har stødt på det her, vel? Men det er jo selvfølgelig ikke pointen med det her stykke. Fordi Jesus siger, elsk din næste, som du elsker dig selv. Og han taler ikke om, hvem den næste er, vel? Han taler heller ikke om, hvilke politiske eller religiøse overbevisninger vedkommende har. Hvordan skulle vi kan elske andre mennesker, hvis vi overhovedet ikke vil være sammen med dem? Eller hvis vi bare vil lade dem komme lidt tæt på? Når vi ser på Jesus' eget liv, så hænger han ud med Gud og hver mand. Mange af dem, han hang ud med, det var ikke Guds bedste børn. Var han bange for at blive smittet? Nej. Jesus hang ud med dem dag efter dag, middag efter middag, fest efter fest. Men der var alligevel nogen, som han var tættere med end andre.
Og det var som tidligere nævnt de 12 apostle, som han vandrede og levede helt tæt sammen med over en periode på 3 år. Og ud af de 12, der var særligt 3 af dem, ikke også? Og det slog mig, da jeg sad og filosoferede over det her, eller skrev den her tale, at ofte, så når vi taler om disciplene, så taler vi jo meget om det her med, at Jesus havde udvalgt dem for at investere i dem. Fordi han ville bruge dem til at starte den første kirke med en dag, når han selv var taget op til Gud, og så kunne de ligesom, kan man sige, videreføre missioner. Det er jo selvfølgelig rigtigt, men jeg tror bare, der er noget andet i det også. Fordi jeg kan ikke lade være med at tænke, hvad nu, hvis Jesus også valgte lige præcis dem? Fordi de hver især havde noget, som han havde brug for. Det kan godt være, det er en lidt provokerende tanke for nogle af jer. Altså, skulle Jesus have brug for noget fra mennesker omkring sig allerede? Fordi er han ikke Gud? Er han ikke 100% Gud? Har Gud brug for noget fra mennesker? Jesus var Gud, men han var også 100% menneske. Fuldstændig ligesom dig og mig, ikke også? Han havde behov. Fuldstændig ligesom også behov for at hvile, behov for mad, for ilt og for nogen at dele hans liv med. Han havde behov for dybe relationer. Han havde behov for venner, som han kunne dele de svære ting med. Hans sorger, hans bekymringer, hans smerte. Det kan vi se blandt andet i Getsemane have, ikke også? Det går som bekendt ikke så godt. De falder i søvn af det der. Men Jesus inviterer dem med, fordi han har brug for, at de er tæt på. Han har brug for, at i den hans sværeste stund i hans liv, at der er nogle mennesker, som kender ham, som er tæt på ham. Ikke? Han har også brug for, er jeg helt sikker på, nogen at dele, kan man sige, hans liv med, når det var godt. Når der var succeser, når der var ting at fejre. Når Guds rige brød frem. Jeg tror også, han havde brug for at diskutere ting med dem. Han havde brug for mennesker, som han kunne spejle sig i. Ikke? Men I, hvem siger I, at jeg er, siger han på et tidspunkt. Jesus havde ligesom os brug for at kunne vandre sammen med nogen, som kunne spejle ham og give ham forskellige typer af input. Og jeg tror, det er det, som er pointen i det her vers fra Ordsprogenes bog. Plej omgang med vise, så bliver du vis. Den, der omgås tåber, går det ilde. Fordi det handler ikke om, hvem du omgås på sådan en måde, at der ikke er plads til mennesker i dit liv, som tænker anderledes, eller ikke er succesfulde, eller spændende, eller smart. Nej, det handler om, at du skal være bevidst om, hvem du vandrer tæt sammen med, hvem du spejler dig i, og hvem du lader tale ind i dit liv. Og det handler faktisk om nogle helt andre ting, end om, hvorvidt de er smarte, eller succesfulde, eller et eller andet. Jeg synes, det bliver lidt tydeligt, at det var derfor også, jeg læste den op før i den engelske oversættelse, fordi det hebraiske ord havlek, som er oversat på dansk til det her med pleje omgang, det er mere præcist oversat med det her med at gå med, altså he that walketh with. Det handler simpelthen om at vandre sammen med nogen. Det er faktisk det, der ligger i det der hebraiske ord. Ikke også? Og et andet sted i Ordsprogenes bog, der står sådan her, som jern skærper jern, sådan skærper gode venner hinanden. Og det er lige præcis det, der er pointen, ikke? At vi som mennesker former hinanden. Og det gør vi på godt og ondt. Og derfor så skal vi være bevidste om, hvem vi vandrer tæt sammen med. Hvem giver vi taleret ind i vores liv? Hvem spejler vi os i? Vi skal ikke være bange for det. Vi skal ikke være sådan, jeg kan ikke være sammen med ham der, fordi det kan godt være, nogle gange vi skal det. Men du ved, vi skal bare være bevidste om det. Der er en forskel på at være bange for noget, og så være bevidst om noget. Fordi to mennesker i et tæt venskab vil påvirke hinanden. Det er fuldstændig givet sådan, at Gud lavede det, og det er godt. Jeg tror blandt andet, det er derfor, at Jesus havde flere tætte venskaber. Fordi selv en god ven, som virkelig mener, der er det godt, kan nogle gange komme med nogle rigtig dårlige råd. Kan du huske dengang, hvor Peter prøvede at tale Jesus fra at dø på korset? Og Jesus var nødt til at sige til ham, vi er bag mig, Satan. Ja, tak for det, Peter. Men jeg er sikker på, at Peter gjorde det jo ikke af ond vilje, vel? Det er jo ikke, fordi han var en idiot, vel? Nej, tværtimod faktisk. Peter gjorde det, fordi han elskede Jesus. Han ville bare gerne passe på ham. Og det er jo sådan set rigtig godt. Peter havde bare ikke lige det helt rigtige perspektiv på det her tidspunkt, vel? Og for et par år siden, der var jeg selv i en krise. Og der snakkede jeg med forskellige af mine gode venner om det her. Og jeg kan godt sige, at nogle af de råd, jeg fik fra dem, de var virkelig dårlige. Altså bare for at sige det lige ud. De var så dårlige, at hvis jeg havde fulgt dem, så kunne de faktisk potentielt have ødelagt mit liv. Det mener jeg. Men jeg er bare sikker på, at de gjorde det ikke af ond mening, vel? Nej, de så tingene fra deres perspektiv. Og derfor så er det vigtigt at have flere forskellige venner med forskellige perspektiver, som vi kan tale med, når vi står i sådan nogle situationer i vores liv. Ikke? Og jeg ved godt, du bliver sådan en lille præsteagtig et øjeblik. Det må jeg lige undskylde. Det er simpelthen vigtigt at have nogle dybe venskaber med andre mennesker, som er efterfølgere af Jesus. Det er det simpelthen. Det er virkelig vigtigt. Og det er næsten lige så vigtigt at have nogle gode venner, som ikke er efterfølgere af Jesus. Og som derfor ser verden helt anderledes.
sådan så vi ikke ender i en osteklokke. Ikke? Vores venskaber skal udfordre os, skal spejle os, skal strække os, skal slibe os på forskellige måder. Men jeg vil godt bare understrege igen, det er virkelig vigtigt at have dybe venskaber med mennesker, som også vi Jesus. Nogle gange, så, I ved godt, vi her i Vineyard, så er vi rigtig gode til det der med fællesskaber, gode til at komme hinanden ved og til at snakke os. Men ved du hvad, det er også vigtigt, at det bliver til lidt mere end bare sådan en søndags eller en netværksgruppe ting, eller hvad man nu har. Jeg vil have bare lyst til at sige til dig, find en eller to mennesker, og så prøv at sige, hey, måske investere i det der venskab. Prøv at se, om ikke det kunne vokse sig til noget dybere. Vi har brug for mennesker, som er helt tætte på, og som kan pege på Jesus i vores liv. Det har vi virkelig. Det der med venskaber jo også, det er, at man kan sige, den dårlige nyhed, det er, at de sker ikke af sig selv. Det gør de ikke. Nogle gange kan man godt møde nogen og tænke, wow, vi klikker virkelig. Men hvis det skal udvikle sig til at blive et virkelig dybt venskab, så sker det ikke af sig selv. Den gode nyhed, det er, at vi kan faktisk gøre noget for at kultivere venskaber, for at forme venskaber. Og det må og skal vi simpelthen gøre. For lidt mere end 2 år siden, der havde jeg en svær depression. Jeg var sygemeldt i 3-4 måneder, eller sådan noget. Virkelig mørkt tid i mit liv. Og noget af det, som slog mig under min sygemelding her, hvor jeg virkelig havde god tid til ligesom at sådan tænke over livet og processe, det var, at hvis jeg ikke ændrede min tilgang til venskaber, så ville jeg simpelthen ikke have nogen nære venner tilbage, som jeg kunne invitere med til min 50-års fødselsdag. Det var sådan rimelig, det man kunne kalde for en opvågning, eller det slog mig ret hårdt. Og det havde blandt andet at gøre med, at i året op til, at den her tanke slog mig, der var der ikke mindre end 3 af mine tætte venner, som havde givet udtryk for det samme, uafhængigt af hinanden, og fortalt mig direkte, at de havde fornemmelsen af, at jeg egentlig ikke rigtig ville dem. Så det var, ja, det var ikke så. Der kan man sige halleluja, eller nej. Det var, ikke, det var faktisk lidt overvældende, særligt fordi, at da nummer 3 fortalte mig det, altså inden for kort tid, at jeg tænkte, hvorfor har I rottet jer sammen, eller hvad? Det havde de ikke, fordi de kender ikke engang hinanden, vel? De havde bare alle 3 oplevet det samme mønster, nemlig at jeg faktisk er virkelig dårlig til at være intentionel med venskaber. Og det, der så var heldigt for mig, det var, at de alle 3 faktisk var så, kan man sige, gode venner og mennesker, at de faktisk sagde det til mig, i stedet for bare at cancel mig, hvilket jeg ellers havde givet en god grund til. Måske så kan du tænke sådan, ah, siger man, at det er nu så slemt, og sådan er det ikke bare en god pointe til den her tale, eller hvad? Overdriver du ikke lidt? Og der må jeg bare sige til jer, det ville jeg ønske, jeg gjorde, men det gør jeg desværre ikke. Jeg har faktisk været rigtig, rigtig dårlig til at pleje venskaber i mit liv. En af de her venner, som jeg fortalte om her, han havde nok prøvet at ringe til mig og skrevet til mig på sms, måske, det ved jeg ikke, hver anden 3. måned i over et år. Og der var faktisk et helt år, hvor jeg ikke svarede ham på noget tidspunkt. Det er ikke så fedt. Og det var stort set det samme med de 2 andre her. Og det er altså nogle af de venner, mennesker, som jeg vil kalde for ret gode venner. Så I kan godt se, det er faktisk... jeg er faktisk rimelig dårlig til det. Men fordi, som sagt, at alle de her 3 venner var ret seje og kærlige nok til faktisk at sige det til mig, og fordi jeg også havde lidt god tid til at reflektere over mit liv på det her tidspunkt, så besluttede jeg, at det her, det skal simpelthen være anderledes fremover. Jeg kan godt se, at det holder simpelthen ikke det her. Og jeg må sige til jer, at desværre er jeg stadig ret dårlig til det. Jeg er dårlig til selv at, kan man sige, tage kontakt til folk, eller sådan ringe op til folk på egen situation. Men jeg prøver at lære mig selv det. Jeg prøver at lære mig selv, at hver eneste gang, jeg tænker på en, så kunne jeg jo bare lige ringe eller skrive, ikke også? Fordi det er jo ikke, fordi jeg ikke tænker på det. Jeg er bare dårlig til at handle på det. Og det, der er min pointe med at fortælle den her historie, det er, at vi må være intentionelle med vores venskaber. Det er ikke noget, vi bare kan tage for givet, det bare sådan sker af sig selv. Slet ikke, når tingene i vores liv ændrer sig. I ved, så flytter vi til et andet sted, eller så får vi børn, eller der er et eller andet, der ændrer sig. Så pludselig, whoops, så ændrer tingene sig. Og ved hvad, nogle venskaber, de skal ikke vare for evigt. Det er okay, bare for at sige det i livet. Men der er også nogen, som vi skal prioritere. Der er nogen, hvor vi skal sige, hey, det der vil jeg holde fast i. Der er simpelthen noget her, der er værd at bygge på. Og det kræver tid, og det kræver intentionalitet, for at det sker. Da vi, da Anna og jeg flyttede til Aarhus for, ja, det er så snart 7 år siden nu, der efter et par år, så kunne vi godt mærke, at vi snakkede for eksempel meget med Sara og Thomas om det, at det her med, okay, når man flytter på den der måde til en ny by, man kender ikke rigtig nogen, hvor, det gør virkelig nogle ting, ikke? Og noget af det, vi snakker om, det var, okay, hvordan er det, vi kan have nogle mennesker tæt på os? Hvordan kan vi have nogen, som taler ind i vores liv? Og ikke bare nogle enkelte, men flere. Og på det tidspunkt, så Anne, hun var begyndt at have sådan en mikrocelle med Solvej, som på det tidspunkt var præst i Roskilde, hvor de talte sammen i telefon en gang om ugen.
Og det var de selv meget begejstrede over, og de synes helt klart også, at deres mænd skulle gøre det samme. Og Solvejs mand hedder også Simon, som er præst i Roskilde der, og vi tænkte, ja, det kan da godt være sådan noget. Og vi var ikke lige sådan helt hooked på den idé, der vi kendte ikke hinanden særlig godt. Jeg havde mødt Simon på nogle præstdage, vi kendte ham lidt fra København. Jeg synes, han var sådan lidt sådan en... han er meget sådan hipstagtig, ved, tatoveringer, hul i bukserne, han er meget sådan i kontakt med sig selv og sådan noget. Jeg kunne ikke helt... Jeg fanger ham ikke altid for bare at sige det lige ud. Så det holdt lidt hårdt, det der, men de blev ved med at punke os, Solvej og Anne. Jeg tror, der gik et halvt år, de var sådan, hey, skal I ikke i gang med det der, eller hvad? Vi tror, det kunne være godt for at så sidst var vi sådan, okay, ja, vi prøver det. Så prøvede vi det der at snakke i telefonen, jo, det var da fint nok at snakke en times tid der, og så aftalte vi, okay, hvis vi skal give det hans chance, så må vi hellere lige prøve at få noget fast op at køre. Så vi besluttede os at gøre det der en times tid hver uge, hvor vi talte sammen. Og der skete jo snart nok det, at jo flere gange vi har talt sammen, jo bedre blev det, kan man sige. Altså, jeg ved, det blev dybere og dybere, og vi begyndte faktisk at forstå hinanden, også hinandens humor, selvom det virkelig tog lidt tid. Og der hvor jeg er nu, der må jeg bare sige, at Simon er simpelthen blevet en af mine allerbedste venner. Det er han simpelthen, og der sker nogle gange det, at vi taler sammen 3 timer i telefonen. Og det er faktisk ret vildt, fordi jeg egentlig så er jeg slet ikke særlig vild med at tale i telefon, vel? Og så for cirka 3 år siden, efter vi havde haft gang i den her relation i et par år, så som jeg fortalte om, så endte jeg i den her depression, og det var fordi, jeg havde været i en længere proces med ting og sager fra min barndom, og I ved alt det der halløje. Og der kan jeg særligt huske en telefonsamtale, hvor jeg talte med Simon der, hvor der ligesom var gået hul på noget af alt det der, og vi kunne sidde og tale om det der. Jeg kan bare huske, hvordan vi endte med at sidde og græde sammen i telefonen. Altså lang tid. 10 minutter, et kvarter, hvor han bare sad i den anden ende af telefonen, og jeg sad i Aarhus, han sad i Roskilde, og vi sad bare der og græd. Og jeg tror bare, jeg tænker, altså findes der noget større end det, end at have en ven, som græder sammen med dig, når der sker sådan nogle ting i dit liv? Det tror jeg faktisk ikke. Og jeg har siden også og selv haft mulighed for at græde med venner, når de har fortalt mig svære og smertelige ting fra deres liv, hvilket leder mig til den sidste pointe, jeg er næsten færdig her. Det sidste vers fra Ordsprogenes bog, det er, en ven viser kærlighed til hver en tid. En bror er født til hjælp i nøden. Og det så spørger, har du venner, som kommer tættere på dig, når du har det svært? Og jeg vil også spørge dig, er du en ven, som kommer tættere på, når dine venner har det svært? Eller trækker du dig væk? Jeg har brugt alt for meget af mit liv, altså stort set hele mit liv, på at bare trække mig væk. Når tingene blev bøvlede, når det var svært. Jeg synes nogle gange bare, at det er så hårdt med mennesker. Og skulle høre på alle deres problemer og sådan noget. Men ved I hvad, det holder jo ikke. Det er jo ikke det, vi ser i Jesus, vel? Det er jo ikke det, vi ser i Jesus. Vi må øve os på at være venner, som kommer tættere på, når folk omkring os har det svært. Jeg gik i den sidste historie her i forår. Jeg gik i gymnasiet nede på Vestfyns Gymnasium, nede i Glamsbjerg. Og der fik jeg en ven der, da jeg startede, som endte med at være min bedste ven i løbet af gymnasiet. Det han hed Andreas. Han boede på Snavevej 1 i Snave. Og det er sådan noget, folk griner i andre steder i landet. Jeg ved ikke, hvordan man har det her. Eller også er det bare, fordi jeg er for gammel. Er der nogen her, der kan huske alt det der med Snave og... Nå, der er nogen. Okay, det er godt. Det er ellers Isher. Vi kan huske det der med, hvorfor det er sjovt med Snæve. Anyways, vi havde mange fælles interesser. Han begyndte at spille kontrabas, jeg spillede klaver, vi begyndte at spille jazz sammen. Han var meget sådan filosofisk og egentlig ret interesseret i alt muligt med åndelighed, selvom han var vokset op i sådan meget kommunistisk og ateistisk hjem, så vi snakkede meget om det. Og så var der så det her, som jeg fortalte om, at jeg bare er ekstremt dårlig til venskaber. Så da vi var færdige i gymnasiet der, så fadede vores venskab simpelthen bare ud. Sidste gang jeg så ham, det var... da han og hans kæreste var med til Anne og mit bryllup for altså tæt på 20 år siden. Og han prøvede så efterfølgende at ringe et par gange. Jeg fik aldrig ringet tilbage. Han inviterede os med til deres, jeg tror det var deres datters navngivningsfest, måske 3-4 år siden. Jeg tror ikke engang, jeg svarede faktisk på den invitation. Virkelig pinligt. Fordi jeg faktisk var så optaget af at lave kirke. Ja. Så skete der så det, at der for 2 år siden, hvor jeg havde den her depression, så kom der pludselig en sms fra Andreas. Og det var fordi, han havde set, hans mor havde sendt ham et udklip fra Hårby-tiderne, som handlede om vores gamle kemilærer fra gymnasiet. Det er også lige meget, hvad det handlede om. Men det sendte han så til mig. Og skrev samtidig, hey, nå, jeg håber, du har det godt. Og, altså, vi har ikke snakket med hinanden der måske 15-17 år, tror jeg. Og så var det, at jeg var i gang med de her tanker om alt det her med venskab. Og så tænkte jeg, okay, måske skal jeg bare
svare ham, i stedet for at ignorere ham, sådan som jeg ellers har gjort så tit. Så svarer han bare med det samme, og var sådan, hey, tak for det, og jeg har faktisk ikke helt vildt godt, jeg er sygemeldt med den her depression, og det er egentlig sådan lidt mørkt og sådan noget. Og ved hvad, så gik der 10 minutter, tror jeg, 12 minutter, og så skrev han tilbage, det var han ked af at høre, skulle han ikke tage fri fra arbejde i dag, og op på et tog og komme til Aarhus. Prøv lige, altså, jeg var fuldstændig ved at falde ned af stolen, ikke? Her har vi Andreas, som jeg, ligesom med så mange andre desværre, af mine venner, har brændt totalt af, ghostet altså på det groveste, og så efter 15 år uden kontakt, så er han bare klar til at hoppe på et tog, fordi han hører, jeg har det dårligt. Ikke? Lige der var han Jesus for mig så meget. Og jeg ved ikke engang, om han var klar over det vel. En ven viser kærlighed til hver en tid. En bror er født til hjælp i nøden. Og kan vi ikke stille os op? Fordi jeg tror, jeg vil gerne bede sammen med jer. Jeg tror, at det, der er sket de sidste par år, som det her, det er ligesom om, at Gud har givet mig, kan man sige, en vision for venskaber, eller en drøm for venskaber. Det er derfor, jeg har taget det her billede med fra Ringenes Herre. Det er ikke bare for ligesom, ikke bare et billigt trick. Det er faktisk, fordi jeg på et tidspunkt der, i løbet af den her depression, så jeg det her for mig. Jeg ved ikke, om I kan huske der i Kløvedal, som er det her elvernes, ligesom deres højborg, eller sådan, hvor de kommer hen, hvor de er halvvejs på den her rejseagtige, og de har haft det hårdt, så kommer de derhen, og så er der bare, I ved, så beskriver han bare Tolkien der, hvordan der i Kløvedal, det er så bare godt, der er bare godt at være. Ikke? Om dagen, så er der sådan ro og fred, folk arbejder med det, de skal arbejde med, og så hver eneste aften, så er der bare fest, så sidder man der i de der store haller, så er der rigelig øl, og så sidder man bare der med gamle venner, og deler liv, og deler historier, og tæt på hinanden. Og det var som om Gud gav mig den der vision, om at sidde der rundt om bordet med nogle gamle venner og bare dele liv. Og jeg tror, vi har brug for at have sådan en vision. Vi har brug for at have en drøm for venskaber i vores liv. Og det har jeg lyst til at bede sammen, altså, at Gud må give os. Og jeg ved slet ikke, hvor du er med det her. Du er formentlig ikke lige så dårlig som mig. Det er bare for at sætte... Jeg er helt nede på det der med venskaber. Men kan vi ikke bare bede sammen, og hvis du tænker, hey, Gud, jeg har faktisk brug for en drøm for det her. Jeg har brug for en ny vision for venskaber i mit liv. Sådan at det bliver noget, jeg faktisk kan være intentionel omkring. Kan du så ikke række en hånd op der, hvor du står? Der er ikke noget magisk i det, det er bare sådan en måde at sige, yes Gud, det her det er mig. Jeg ønsker det her. Så hvis du har det ligesom mig, eller bare ikke helt, måske lige så dårligt til dem, så række en hånd op nu, og så bærer jeg sammen for os her. Ja, Jesus, tak fordi, at du er så god. Tak fordi, du har skabt os til så meget godt, og så alligevel så forvilder vi os væk igen og igen, og vi kluder i tingene, vi gør det svært for os selv, men Jesus, tak fordi du igen og igen, så kommer du til os, og du kalder på os. Du minder os om, hvem vi er, hvad vi er skabt til, hvor meget vi er værd. Og Jesus, du har for hver eneste af os, du har en kæmpe drøm, en stor vision om dybe venskaber i vores liv. Om mennesker, som vi får lov til at være tæt på, som har omsorg for os, og hvor vi kan have omsorg for dem. At vi ikke bare går igennem det her liv som fremmede på en eller anden måde på den her jord. Eller hvor det hele bliver arbejde, eller børn, eller hvad det nu kan blive. Nej, mennesker, hvor vi virkelig kan få lov til at vokse sammen, spejle hinanden, komme tættere på dig sammen. Og jeg beder for os her, jeg beder selv for dem, som har det ligesom mig, har rakt en hånd op nu, og siger, Jesus, vil du give mig en ny vision for det her? Vil du give mig en større drøm, noget som jeg kan pejle efter, noget hvor jeg kan være intentionel, når jeg kan række ud efter det der, og så beder jeg mig, at du må give os mod til at handle på det, Jesus. Du ved, hvordan tingene kan være sådan helt nogle gange sammenkrøllet ind i os, og der kan være alle mulige traumer, og jeg ved ikke hvad, der kan man sige forhindrer os i at gøre det der. Men jeg beder om, du må løsne op, Jesus. Giv os mod til at række ud. Række ud efter mennesker, og være der selv for mennesker. Tak fordi vi har et fantastisk venskab med dig. Tak fordi du er den største, den bedste ven. Og tak fordi vi går ikke alene i det her. Jeg tror, der er nogen af jer, som... tænkte på at høre noget lovsang, som hvor der er en eller anden løgn, som har snedet sig ind med, jeg er ikke rigtig værd at være en ven med. Eller jeg dummer mig, eller jeg er ikke god nok, eller hvad du har det ligesom mig, du bare kan se, okay, jeg har brændt så mange mennesker af. Men jeg tror simpelthen, Gud vil sige til dig, det der, det er ikke rigtigt. Du er værdig til at have venner. Du er værdig til at have venner. Uanset kan man se, hvordan din fortid ser ud, eller hvordan det er, men du er værdig til at have venner. Han ønsker det sådan for dig. Det er ikke noget, vi gør os fortjent til. Det er noget, han erklærer os fortjent til. Så Jesus, jeg beder for de af os, som kæmper med de der ting, hvor der er noget, der står fast i, at
måske holder os tilbage i forhold til at række ud. Vil du tage de løgne væk i Jesu navn? Bryd de løgne i Jesu navn. Ja, kom Helligånd, vi inviterer dig. Vil du gøre det, som du vil gøre i os, i vores hjerter her? Kom Helligånd. Kom Jesus. Og så tror jeg måske, hvis der er nogen af os, som det tænker, at vi kan bare komme over og finde mig, eller nu her, som vi runder gudstjenesten af med lidt lovsang, men hvis der er nogen af jer, som aldrig har oplevet, at Jesus var din ven, så vil jeg sindssygt gerne bede sammen med dig. Herover, yes, tak Thomas. Så kom herover, fordi der er noget med, at når vi får lov til at opleve, at Jesus er vores ven, så er det ligesom om, at alt det andet falder lidt på plads. Det er det fundament, vi har brug for at være i det her. Så hvis du ikke har oplevet det kan godt være, du har oplevet, at der er en Gud, som er stor. Det kan godt være, du har oplevet, at han kan gøre ting i dit liv, men du har aldrig oplevet, at han er den der ven, som kommer helt nær dig. Som rækker en hånd ud, som tager armen om dig, og så har jeg lyst til at bede for dig. Så velkommen til det, hvis det er. Tak, Simon. Så lad os tilbe, og velkommen til forbøn herover. Vi er nogle stykker, der står klar, og så tilbeder vi en lille smule. Come here.
Ja, tiden flyver, når man har det hyggeligt. Så vi vil lige så stille slutte af her i dag. Så tusind tak for dejlig gudstjeneste. Og lige om lidt, så kommer der altså bord op her, og så er der frokost. Og jeg vil bare lige minde om, at der er blevet skabt mange gode venskaber rundt om vores frokostbord her om søndagen. Så jeg vil bare virkelig opmuntre til at blive og spise. Og hvis du nu... hvis du nu ser nogen her, og tænker, dem der kunne jeg egentlig godt tænke mig at være venner med, jamen så gå hen og spørg, må jeg have lov at sidde her? Og så lad os være åbne og frimodige og spise sammen, og lære nogle af de mennesker at kende. Det er faktisk derfor, vi gør det. Ikke kun fordi, vi godt kan lide god mad. Så bliv endelig hængende, og ellers så ses vi i løbet af ugen, når vi ses igen næste søndag kl. 11. Så værsgo og bliv, og tak for i dag.